H.C. Petersen, som fra tidernes morgen fik kontakt til George Adamski, og nu stiller jeg spørgsmålet. H.C., brænder du lige så meget for Adamski i dag, som du gjorde for 50 år siden? Det er jo ikke personen Adamski. Det, der er det spændende, som har været det hele tiden, er jo i for sig det, som vi nærmere eftertanke ligger bagved. At en person er noget, det kan meget nemt blive til en tilbedelse. Ligesom. Men det er det, der ligger bagved. Hvad præsterer personen? Og hvad er det? Og der åbner sig jo et helt fantastisk perspektiv. Hvis man tænker sig, at den mand har talt med, fløjet med, hvad de bor i rumskibet, der kommer fra andre planeter. Og til trods for, at der er gået to mennesker allerede siden første gang, så er der ikke nogen, der har været i stand til at modbevise. Hverken noget, han har sagt om rummet, eller noget, han har sagt om teknikken, eller noget, han har sagt om det politiske, eller noget, han har sagt om noget generelt. Alt passer. Og der er forsøgt alt muligt for at diskriminere ham på alle mulige måder. Og en sjov lille ting er jo, at hans besøg hos dronning Juliane i Holland for mange år siden, den går man jo grin med. Og hans besøg hos paven går man jo grin med, fordi man kan jo aldrig få beviser, fordi det ligger jo på et plan, der er lige så varmt som toppolitik. Og der bliver intet sagt ja til, før tiden er inde til det. Hvor du bare siger de politiske forhandlinger i øjeblikket, når de spørger finansministeren, jamen, hvad så? Jamen, det kan vi ikke svare på nuværende tidspunkt. Ikke? Selvom de har svaret, de vil hele gang. Det er bare ikke nu. Og der ligger så meget i det der, som er afsløret hen ad vejen, at jeg har tit tænkt på, at når jeg selv har haft nogle bitte små oplevelser, hvor jeg har kunnet se, at et rumskib har reageret på det, jeg har sagt, så har jeg tænkt, det er jo fantastisk. Jeg sidder sådan et lille bitte menneske, som ikke er noget som helst andet end et gennemsnit menneske på jorden. Og så kommer der nogen fra rummet, som også var her i det gamle testamentets tid. Og så reagerer de på det, han tænker. Hvilken enorm dimension, der ligger bagved det. Og det er altså det, der gør, at jeg er fascineret af Adamski. Det er alt det, han har været i stand til at rulle op. Ikke det, at han bare har talt med nogen, men hele det miljøperspektiv, der ligger bagved, at han har været i stand til at rulle det op. Og han var også en ganske almindelig mand. Hvornår fik du kontakt med ham første gang? Da jeg begyndte officielt i 1957, der begyndte jeg så at interessere mig for, hvad der skete ude i verden. Og der fik jeg på et eller andet tidspunkt fat i et materiale, hvor der stod navnet på, jeg tror, der var 5 personer i Amerika, som påstod, at de havde forbindelse med rummennesker. Og dem skrev jeg til alle 5. Der var dansk en af dem. Og de svarede meget, meget, meget flink tilbage og fortalte, hvad det drejede sig om osv. Men ja, det er jo min sædvanlige, jeg tog bare stilling til det, og så skal det være. Jeg kunne mærke, at Adamski, det var min linje. Det var det, jeg kunne forstå. Hvordan kan det være, at du fik interesse for de flyvende tallerkener? Jamen, det er jo indbygget. Det er jo noget, jeg har med mig. Det havde du med dig? Ja. Altid? Men, ja, det tror jeg. Men det bliver jo vækket hen ad vejen. Altså, det er jo visse ting, der ligger skjult, fordi man ikke har sin erindring med sig. Jeg var ude for en ekstraordinær tildragelse, da jeg var 13, som ikke har noget med det her at gøre, men alligevel som lukket op for noget, som kommer til gavn senere. Jeg fødte på en landevejskro, en stor kro, hvor der var 2 hold logerende i den modsatte ende. En Jens Weimann og hans søster boede fornede, og de havde datterens uægte barn i pleje, og ovenpå boede der nogen fra Østpreussen. Og den lille dreng, de havde i pleje, han hed Christen, han var 3 år.
Og han rendte hælene på mig altid. Den pågældende dag, der går jeg ind i stuen og passer min lillebror. Han er 13 år yngre end mig, så han var nyfødt. Min mor sover op på loftet, og min far er ude. Og så på et tidspunkt kommer han ind, og så ser han henkastet. Jeg kan ikke forstå, hvor kristen han er blevet af. De kan ikke finde ham. Og i samme øjeblik fik jeg et klart billede, at han lå drukket i et vandhul. Jeg sagde her, og så løb jeg ud over marken over til det vandhul, jeg kendte, og der lå han nøjagtigt, som jeg har set ham. Og der blev der altså lukket op for nogle kanaler der, som jeg så har... Han var drukket. ...haft gavn af senere. Han var drukket. Han var død. Ja, han nok ikke været død, men det var han altså, fordi man... Dengang kendte man jo ikke noget til mund eller noget som helst. Så han blev bare hængt op og lagt på et bord, så var det det. Men så i under krigen, tror vi er frem på 43 eller 44, der gik jeg med en flok kvier i bunden af han, 10-20 kvier i sko. Afløb. Min far han var kreaturhandler også. Og så, det var jo midt under krigen der, hvor der var bombeangreb både dag og nat, og jeg boede på alt. Så kom der et angreb på Kiel, og den ene formation efter den anden, men jeg kunne ikke se den, for der var sky, årsky ligesom i dag. Men så pludselig så bredte skyerne sig, og så kiggede jeg op, og så var der en formation måske på 100 fly eller 50, det er jo ikke der bedømt, det var bare et øjeblik. Men helt langt ud i rummet, bagved, langt ud, der lå sådan en cigar. Og jeg var jo helt klar med det, som det var en zeppeliner. Naturligvis. Jeg kendte jo ikke noget til noget andet. Men jeg var senere blevet klar over, at en zeppeliner... Der var to ting. Hvis det havde en zeppeliner, så var den skudt ned med det samme. Og for det andet, så kan en zeppeliner ikke gå så højt op. De kommer aldrig over, det ved jeg ikke, nogle få tusind fod. Så det var et moderskib, jeg så. Så det var som om, at på et tidspunkt, hvor jeg var begyndt, vi er nok frem ved 58, der kom der en dag en ung flyveløjtnant. Alle vidste jo, at jeg arbejdede med det. Han kom med et svensk tidsskrift. Jeg tror, det hed et Saab-tidsskrift, et biltidsskrift. Men ind på midtersiden, de to midtersider i midten, der var et dobbeltbillede af en flyvetallerken, af Damskis tallerken med kugler i bunden. Og det lagde han foran mig og sagde, her! Og jeg kan ikke fortælle dig, hvad der skete, men jeg kunne godt have sagt, hej, jeg kendte dem. Så fra det øjeblik der var der sådan det eneste for mig. Sådan har det jo langsomt udviklet sig, og det er ligesom så meget andet, hvor man siger til en mand, jeg fatter ikke, du kan det. Og så kan han sige, jamen det har jeg jo lært. Og det er næsten det samme her, ikke? Man vokser til det. Hvad er der sket med dig og din kontakt med rummennesker igennem årene? Ja, hvis man skal se, at ganske almindeligt på det, så er der ikke sket noget. Men jeg kan jo se, jeg der sidder i det, at jeg er blevet guidet igennem, fordi... jeg har pludselig fået lyst til noget, som jeg ikke forstod, hvorfor jeg fik lyst til. Så lavede jeg det og så videre. Og det har alt sammen gjort, at det har bredt sig som ringe i vandet. Det har ført mig til de Forenede Nationer, og det har ført mig til den mexicanske præsident, og det har ført mig til Aarhus i London. Det har ført mig til den østrigske præsident. Og mange andre ting rundt i verden, som etappevis er dukket op på grund af det, jeg har beskæftiget mig med. Og sagt de rigtige ting på de rigtige tidspunkter. Jeg havde et møde i 68 i Mexico City med den mexicanske præsidents rådgiver. Og det førte så til, at han foranledede sammen med mine medarbejdere i Mexico, at jeg blev inviteret til en stor international kongres, hvor jeg repræsenterede Skandinavien. Og hvor jeg var med til en historisk begivenhed ved, at præsidenten for den lille... Karibisk ø Grenada, han var også med, og han indkaldte en halsende stykke af os til et natligt møde, hvor vi, uden at kongressen var vidende om det, diskuterede, hvad man kunne gøre for at fremme UFO-sagen.
Og der sagde han, jeg er villig til at tage til FN i morgen, hvis vi kan finde et ordentligt grundlag. Og der var så en af dem, der var sendt med på kongressen af CIA, en meget kendt anti-UFO-mand. Og han havde det hele parat. Og det skulle være om Bermuda-trekanten og andre mystiske ting. Og der skulle UFO'erne selvfølgelig se nogen. Og så sagde præsidenten, jeg vil lige høre, om alle er indforstået med den titel der. Så sagde nej, det er jeg ikke. For det her, det drejer sig om UFO, og ikke om mystiske tilfælde. UFO, de er lige så reelle som en bil, der kører ud på vej. Og jeg har et forslag, der hedder, at FN skal tage UFO'erne og andre lignende tildragelser op til debat. Og det blev vedtaget. Så ham Heine, der er modsat, han blev stemt ned. Og så rejste han til FN dagen efter og fik det taget på FN's dagsorden. Og det kom op, og der var 14 lande, der støttede det. Og da det skete, så sagde Amerika og Rusland, at de ville have betænkningstid til et år efter, til næste sæson, der var, tror jeg, det var i marts måned året efter. Og i mellemtiden, så blev Grenada invaderet, og præsidenten blev afsat. Så da vi nåede marts næste år at diskutere og debattere, så var der ingen, der bragte det op, så det kom ikke videre. Har det en relation til det, at Grenada blev invaderet, tror jeg? Okay. Det kan jeg ikke svare på, men det var tilfældigt. Eller det var belejligt, at det passede. Ja, at det ligefrem passede. Ja. Har du en fornemmelse om, at der måske bag hele den sag her ligger en skjult regering? Eller en skjult? Ja, men det er ikke noget, bare jeg tror, det ved hele verden. Hele verden ved, at den amerikanske regering, det er en skyggeregering. Det er en politisk regering, som er mellemledet mellem dem, der har magten i Amerika, og så verden udenom. De bestemmer ikke noget. Hvis præsidenten kommer og siger, at sådan og sådan og sådan vil han gøre, så er det fordi, man siger, at det skal han gøre. At han har fået lov til det? Ja, nej, han får ordre til det. Simpelthen. Og Bush, han var jo en elendig præsident at sige til. Men vi ved jo ikke, hvad han har fået ordre på. For vi ved, at helt tilbage fra Reagan og Carter og hele vejen op, vi har alle sammen på forhånd sagt, at nu skulle UFO-sagen offentliggøres, når de bliver præsidenter. Og hver eneste af dem har ikke gjort det. Og de har fortalt, at de har henvendt sig ved CIA for at få sandheden, og så har de sagt, hvad for en sandhed? Ja, om UFO'erne. Jamen, det har du ikke en høj klassificering nok til at få at vide. Jeg er præsident for de forenede stater. Ja, og hvad så? Jeg stopper det. De har intet for det. De ved det, og hvis du kunne få nogle af fire øjne, så siger vi ved det godt, men vi er bundet på arme, og vi kan ikke gøre noget. Tror du, det lykkes for Obama? Jeg håber det, men jeg er så bange for, at han bliver skudt. Jeg tror ikke, han får lov. Jeg tror ikke, han får lov. For han er manden. Ja. Han er manden, der kan gøre det. Det tror vi alle sammen på. Ja. Men jeg er bange for, at det ikke lykkes. Men hvis det ikke bliver lagt noget i vejen for det, så tror jeg, at der bliver brækket hul i hvert fald. Men der er jo en skummelplan, der ligger en skummelplan klar, som Bush han fik udarbejdet, og som jeg var bange for, at komme frem dengang. Og det er, at de har en offentliggørelse klar. Men for at undskylde det teater, der har kørt, så bliver historien nu forvansket derhen, som kun er en synlig forvanskning, for den er ægte nok, men at man har kontakt med en udenjordisk fjendtlig race, som man samarbejder med. Og det var til Amerikas og verdens bedste, fordi man kunne få adgang til deres teknik. Men man forudså ikke, at de var så mægtige, at de tog magten. Og man har forsøgt at nedkæmpe dem, og hele styrken blev nedkæmpet, den amerikanske styrke. Så de bestemmer, hvad de selv vil. I starten der fik de lov til at lave, de laver eksperimenter, hvor de blander deres og de jordiske gener. Fordi de vil gerne udvikle sig til at være individer, der kan få sjæle. Det er sjæleløse individer, fordi de
de er, skal man sige, kommet kunstigt frem. De er en afart af en race, der har haft dem som robotter engang. Og så er de blevet selvstændige, men de har ingen sjæle. Og der fik de i begyndelsen tilladelse fra amerikanerne til at fjerne organerne fra et vist antal dyr om året. Og det overholdt de en ganske kort overgang. Og nu passer det dem, gør de, hvad der passer dem selv. Og de fik tilladelse til at bortføre et vist antal, vist mindre antal mennesker. Og det er også annulleret nu, bortført, om det passer dem. Og de laver fysiske eksperimenter på dem, og de gør kvinder gravide med deres sperma og vice versa. Og det bliver udviklet i underjordiske baser i USA. Jeg har skitser af, hvordan de står i monster hele vejen ned gennem omhøjelokalet. Det er den sorte side, men den vil de så benytte til at sige, at derfor har man holdt det hemmeligt, men nu er man nødt til at offentliggøre det, for nu må man erklære dem åben krig, så starter man en rumkrig. Og det vil man jo gerne, for så kan man få deres rumkrigsprogram gennemført. Så det er meget spredt. Og det er kun, hvad vi ved og tror, lagt oven i hinanden, hvad sandheden er, den kender vi ikke. Den virkelige sandhed, den dybere sandhed. Men det er altså det, vi andre kan finde ud af. Har du kontakt med nogle amerikanske UFO-kredse? Jamen, jeg har haft kontakt med hele verden. Ja. Hele verden. Jeg tænker også på, som kan assureføre dig. Ja. Altså, vi har haft kontakt hele vejen igen. Og jeg har en masse dejlige videooptagelser fra amerikanske videnskabsmænd, som udtaler sig, som har samarbejdet med amerikanere om det her projekt. Og hvor de har arbejdet, der er et område i Amerika, som hedder Area 51, ja. Lise, vil du sige noget, du kom så tæt på? Nej, men der bliver taget billeder også, ikke? Ja, der bliver taget billeder, ja. Jamen. Nej, og det er under Area 51, at de har de der hemmelige baser. Ja. Og der har de arbejdet, og det er jo altså... Det er så forfærdeligt, hvad der sker der. Jeg skal lige have noget vand. Jeg har et interview med en dame, hvis man arbejder på 51. Og han døde af kræft. Og alle de kammerater, som han havde, og som hun kendte, de var døde af kræft. Når de mødte på en base, hvor de ville blive afhentet. Så blev de blandet, de fik bind for øjnene, og kom ombord i et fly, og så blev de fløjet, og når man landede, og de var frem, hvor de skulle være, så blev bindet taget af, så kom de ud, og så kom de under jorden, og så arbejdede de der i så lang tid, så nu skal jeg tro, at de var der en uge eller sådan noget gammel. Så blev de fløjet hjem igen. Og fik at vide, at hvis de fortalte noget, så ville de blive slået ihjel. Og det var, hvad alle disse eksperimenter, de laver der med. Ja, vi ved det ikke. Nej, men det er genteknologi. Lige præcis. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at vende tilbage. Jeg ved, du har gode venner i det amerikanske flyvevåben. Har haft. Har I bakket hinanden op, sådan som man kan sige, at... Nej. Nej. Ja. Altså, det har de jo ikke af den ganske simple grund, at de må ikke snakke om det. Et ganske sjovt eksempel har jeg nede fra Wiesbaden, hvor jeg var i Frankfurt med, jeg var i Wiesbaden med en eskadrille, og der havde jeg kontor sammen med en amerikansk oberstløjtnant. Og en dag, hvor vi var blevet tidligt færdige, ville jeg tage til Frankfurt. Og jeg havde glemt noget nede på kontoret, så jeg var klædet om, jeg havde min UFO-jakke på med min flyvetallerken på, og jeg gik ned, så sad han der. Så sagde, what in the hell is that? Said, what? This. Said, nothing. Damn it, that's a flying saucer. Så sagde han, hvor kan du vide det, når de ikke eksisterer? Det kan jeg jo bevise. Shut up. Og trykker han på mig. Jack, Pete. Sådan. Så myller de et par altid. Major op efter. Jeg kom ikke til Frankfurt. Tag lige 3 timer. Og de vidste lige så meget, som jeg vidste.
og de kunne supplere hinanden. Ja, det vil sige, det du nu har nævnt her, det var fuldstændig accepteret og forstået af den. Ja. Og det var højtstående militær. Ja, det var det. Det var jo på Sløjneren, oberst og major. Ja. Der var ingen generaler. Men så kan vi springe. Fordi da jeg skulle fra bunkeren i Karup til Værløs, skulle jeg op og sige farvel til generalen. General Erik Rasmussen, han var en børste. Så alle krig sagde, nu får du skøren i maskinen. Så jeg kom op med hatten under armen, som jeg skulle. Jeg kom ind og stod ret derinde. Han sagde bare, jeg skrev. Så jeg har gået et par minutter, så rømmede jeg mig. Nej, det rører sig ikke. Så på et vist tidspunkt, så satte han briller op på ham. Nå, det er dem, Petersen. Hvad vil de? Så jeg kommer for at sige farvel til generalen. Nå, hvor vil de hen? Ja, jeg blev forflyttet til Værløse. Nå, hvad så med de derop? Så sagde han, generalen ved jo godt, at hvis man er en god organisator, så kan man godt klare flere ting på en gang. Det er fandme interessant, Petersen. Sæt dem. Og jeg ved ikke, hvor længe vi snakker. Vi snakker et par timer i hvert fald. Og så sagde han, hvordan er det? Har de ikke et tidsskrift, de udgiver? Det har jeg hørt noget om. Jo, det er ufornyttigt. Ved de hvad? Kan jeg ikke få det? Jeg skal også forflyttes nu. Jeg skal til Kolsås i Norge. Og så vil jeg lægge det frem på skrivebordet, så alle kan se det. Jo, så han fik, lige så langt han var i Kolsås, der fik han tidsskrift, og det lå på hans skrivebord til beskuelse for alle. Så, men de ved det. Altså, det er sådan ligesom en usynlig accept, ja. Der er ikke nogen, der træder frem. Nej, der er der ingen, der tør. Ja. Det har du mødt alle steder, jeg ved jo, du har... Alle steder. Jeg kan nævne et andet eksempel, der var i Amerika anden gang. Det var i 62. Vi begyndte altid tiden om morgenen på grund af varmen. Så vi stod kl. 5 i morgenen, og så mødte vi i klassen kl. 6. Og det her var den allerførste dag. Der var en mand fra Etiopien, der var to fra, en fra Japan, der var to fra Korea, der var to fra, der var alle danskere at tage hen i øjeblikket. Thailand. Og et par andre, men alt sammen ikke hvide. Jeg var den eneste hvide. Og vores instruktør, Schmidt, han kom op på podiet, kiggede ud og sagde, velkommen mine herrer, mit navn det er Schmidt. Petersen, hvordan går det med UFO'erne? Prøv at tænke. Så de var underrettet på forhånd. Der kommer den mand der. Hvorfor tror du, jeg blev sendt til Wright-Patterson Air Force Base bagefter? Det hele, det var fuldstændig. Og derfor har de aldrig haft noget imod mit arbejde, fordi jeg har aldrig nogensinde gået over stregen. Jeg har altid holdt mig dertil, hvor jeg ikke har generet nogen. Hvorimod de, der var udfarende og blæste op med, at de skulle nok afsløre sådan og sådan, sådan, de døde. Fordi jeg nok indrømme, anden gang jeg var i Amerika, der var jeg lidt bange. Jeg havde kone og børn derhjemme, og jeg havde jo set, hvordan der var. Der er 68 UFO-folk i Amerika, der har mistet livet. Men der var venlighed overalt. Der var ikke noget som helst nogen steder. Det var ikke sådan, at nogen spurgte mig om noget. Men det var så en dag, hvor vi var i tårnet, så lød der et brag. Og så styrte vi ud på balkonen, som er omkring kontroltårnet. Så lukket over bag, der stod en stor hvid sky. Åh, sagde han, chef, det er nok en flyvende tallerken igen, der har været på besøg. Det var der. De vidste det, men man snakkede ikke om det. Det samme overalt. Jeg har jo også lært mig at fortælle, at man i flere lufthavne har haft plakater med, at man ikke måtte forfølge flyvende tallerkener. At man ikke måtte forfølge flyvende tallerkener. Nej, altså, det har jeg aldrig hørt. Piloter ikke måtte forfølge. Nej, det har jeg aldrig hørt. Nej. Altså, jeg tror, det er en forvanskning, fordi alle piloter i trafik, fly, ja. De har alle sammen fået at vide, at hvis de så noget og rapporterede det og fastholdt det, så ville de blive sat fra flyvningen, indtil der blev gennemført en undersøgelse om psykologiske og psykotekniske prøver, om der var noget i vejen med den.
Og i den tid, det kunne normalt tage fra 3 måneder til 1,5 år, der ville de ikke få løn. Og det gjorde jo altså, at der var ingen, der så noget. Man snakkede om det. Man så det. Man rapporterede op. We have a flying saucer at 1 o'clock. Say again. We have a flying saucer at 1 o'clock. Do you want to report? Negative. Okay. Gang på gang på gang. Så kunne jeg godt tænke mig at høre dig. Jeg mener, du fortalte mig engang, at du har selv set en flyvende tallerken på tæt hold. Ja. Og jeg mener, du fortalte, at du havde været ude og holde foredrag i en længere tid. Ja. Så viste den sig. Din hukommelse er ikke så dårlig. Nå, drejler den. Det var den der. Okay. Ja, det er fuldstændig, som jeg forestiller mig, at du fortalte mig den for. Ja, jeg var på vej hjem. Du kan se, jeg kørte i julespor. Ja. Rigtigt. Og så var det, jeg pludselig siger, ved I hvad, det kan I sgu ikke være bekendt det her. Jeg ligger og arbejder for jer dag og nat, og hvad gør I for mig? Ingenting. Og i samme brøkler sekund, så brød den ud af en lysning i skoven. Ja. Kørte over og var væk. Har du selv tegnet? Nej, det er en. Det er den gruppe, eller den dame fra Sjælland, som så telemeterskiven der. Okay. Og den anden, der var endnu tættere på. Det var den her. Okay. Men det virker jo nærmest som en sol. Ja. Min kone og jeg kommer kørende fra sommerhus. Vi skal til Skive, hvor vi har en lejlighed. Og klokken er 11:30 cirka. Og kører hen ad Strandvejen og skal op ad en bakke. Og mens vi kører på Strandvejen, så ser jeg ud gennem øjekrogen, at der kom noget ned. Så siger jeg, sørme, det var et UFO. Og så kørte vi hen og op, og da vi kom op oven for bakken, der var asfalt. Så holdt den hen for enden af vejen. Der var en tværvej, og der holdt den. Og så kørte vi frem og holdt 50 meter fra og steg ud. Og så begyndte jeg at gå frem imod den. Og så begyndte den at gå så usynlig, ligesom du kan se her. Fra den ene side, lige så stille og roligt. Og det her Adamski fortalte mig, det vil jeg sikkert komme til at opleve. Og så efter nogle minutter så. Den holdt der, men den var der ikke. De vælger simpelthen en metafysisk funktion, hvor de træder ind i en anden dimension. Det kunne det være, ja. Det kunne det være. Det er svært at bedømme, om det er det, eller om der er en, der. Jeg ved ikke, om mange af de ting, jeg har oplevet, det har været en metafysisk projektion. Det kan det være. Men det er jo ligegyldigt, fordi synsindtrykket er jo nøjagtigt det samme. Og om det er det ene eller det andet. Jeg har ikke set ansigter i vinduerne, men jeg tror ikke, at den, der er kommet regelmæssigt og passeret over huset og reageret på det, vi har sagt og tænkt, det har været en fysisk manifestation. Det er jeg sikker på. Helt sikker på. At det var oplevet op i de sommerhuse? Ja. Ja. Men sådan en som den, der bryder ud af skoven der og kører over, og andre kan udmærke være en metafysisk projektion. Ja. Det er lige meget. Ja. Det er en reaktion, der kommer på baggrund af min tanke. Det er klart. Og den udspringer omgående. Så det viser i hvert fald en ualmindelig fremskreden teknik. Ja. Det der, du viste mig først, den lignede jo Adamskis. Ja, det er fuldstændig Adamski. Ja. Og det var en meget pudsig ting, for det var også lidt, Adamski sagde i sin tid, du vil komme til at opleve mange af de ting, jeg har oplevet, for at du kan lære at forstå det. Og hver eneste gang, jeg har set noget, så har det været et eksempel, som har skulle lære mig noget. Og den her, da den kom ud, som den var. Den første halvdel, den var opløst, der var lys i vinduerne. Den sidste halvdel, den var mørk. Ikke? Så det var altså også en undervisning. At sådan kan vi altså også. Og hvis vi havde haft den her mørk også, så ville det kunne se os. Så du er alle de der samtaler, du har haft med George Adamski. Hvor mange har der været af dem? Ja, altså, der har været det i den uge, han boede med min kone og mig. Ja. Der har vi jo haft samtaler hver dag til langt ud på natten. Ja. Men udover det har jeg ikke haft personlige samtaler med. Nej, okay. Men det dækker også mere, end man kunne forvente. Ja, selvfølgelig. Ja. Nej. Hvordan var han som
person ellers? Han var mange personer. Han kunne være meget alvorlig, når han forklarede tingene, og vi går ned i, hvad det drejede sig om. Ja. Men han kunne fortælle vitser. Ja, det er det, jeg tænkte. Ja. Han havde alle spektret. Han havde hele spektret. Ja. Hele spektret. Det afhængig lidt af situationen, men han var jo en fanden i vores by på mange måder. For eksempel var han inviteret til et stort cocktailparty i Washington. Det var meget højt. Ja. Og de hentede ham i lufthavnen og kørte ham ud, så sagde de, du har da smoking med, Adamski, har du? Smoking? Til hvad? Ja, til middagen, ja. Nej, det har jeg ikke. Jeg siger, hvad vil du så have på? Det her? Ej, det går ikke, altså. Så skal vi jo have fat i det. Så leger de ham med smoking. Og de glemte så at sige, at han skulle have lagt sko på. Da Adamski, han tog sin brune, upussede sko på, og så tog han en sort strømpe på den ene, og en hvid strømpe på den anden. Og så gik han til det. Det var også Adam. Så skal jeg høre dig. Føler du den samme kontakt i dag, som da dit liv var på sit højeste? Nej. Det gør du ikke. Nej, det gør jeg ikke. Den er der stadigvæk, men den er slet ikke så intens. Slet ikke så intens. Altså, mit lys, det er brændt ud. Sådan føler jeg det. At der er, det, jeg har skulle lave, det har jeg lavet. Ja. Den der overtone og noget, der hele tiden lå der, den er der ikke mere. Nej. Men du føler alligevel, at de har kontakt til dig? Ja, det kan jeg jo ikke sige, da der ikke sker noget. Men jo, jeg føler det. Ja. Og det er da også sådan set noget, som jeg er sikker på, fordi beskyttelsen, den er der jo stadig. Ja, klart. Så kunne man jo godt tænke sig at spørge dig, når du nu har været alle de ting igennem i så mange år, og det handler jo langt over 50 år, du har arbejdet med den sag her, udelukkende. Har du et budskab, der er vokset med årene? Nej, det er det samme. Det er det samme. Det er det samme. Og hvis du skal kort fortælle, hvad det budskab går ud på? Ja, det er meget kort, for det er, at kendskabet til UFO'erne og det, der ligger bagved, at det skal offentliggøres. Ja. Og hvis vi først kommer dertil, så kan vi snakke om tusind andre ting. Ja. Men det nødder ikke at snakke om det nu. Nej. For det er der ingen, der falder noget af. Nu har Adamski jo kredset meget rundt omkring Venus og Saturn og de nære planeter i vores solsystem. Og der har været budskab knyttet til det på den måde, at han har skrevet, eller du har i hvert fald forårsaget to af de ting, der hedder den ene hedder telepati, og den anden hedder livsvidenskab. Ligger der noget på beding, som der måske kunne komme frem, som ikke er blevet oversat til dansk? Ikke på det plan. Nej. Ikke på det plan. Jeg sidder i øjeblikket og oversætter. Min engelske medarbejder gennem mange år, han oversat det danske UFO-kontakt til engelsk. Ja. Og det udsendte vi en årrække til 60 i FN. Og til alverdens regenter. Gratis. Og det kunne jeg kun holde til i 3 år, så var kassen helt. Men der fik vi jo masser af tilkendegivelser fra. For eksempel præsident Nasser svarede, at han var meget interesseret, måtte vi endelig bevæge med. Og den indonesiske generalstabschef skrev også, at det var meget venligt. Han ville meget gerne fortsætte med at modtage det. Og politikere og FN's, det så jeg jo for et par dage siden, FN's bibliotekschef for biblioteket skrev, at de havde med glæde modtaget det, men de savnede en regning. Men de ville meget gerne have modtaget og så vedlagt en regning, så de kunne betale det. Og ja, universitetet i Bergen og mange, mange steder rundt på jorden, de bad om at blive ved at få det. Og hvis de havde været interesseret, så skulle de have sendt en check jo. Men det gør man ikke. Nej, de spørgsmål var, hvad det nu det var. Jamen det var om det budskab, der ligger bagved, ja. George Adamskis kontakt til for eksempel de planeter, vi har her. Ja. Om det er et budskab, der ligesom er generelt i hele universet. Ja. Ja, det er jo ikke til at svare på. Nej.
Heritage-mappen, men budskabet er i hvert fald gældende i vores solsystem. Fordi de, der kommer her fra vores solsystem, sagde jo allerede dengang, en af de første samtaler, jeg havde med Adamski, der sagde han, du skal være klar over, at hvis ikke vi snart kommer med i det fællessystem, så er vi udsat for angreb udefra. For der er negative kræfter i rummet, såvel som der er positive. Og dem, vi kender i rummet, det er en gruppe af små grå, som er os fjendtligt støbt. Og de kom så godt nok, fordi vi ikke kunne blive, og det er dem amerikanerne har kontakt med nu. Okay. Men det var kendt på forhånd. Det var også den tallerken, der forulykkede i 1948? Ja, ja, ja. Om alle dem, der bliver skudt ned, det er de fjendtlige. Okay. Dem, vi snakker om her, vi samarbejder med her, de kan ikke skydes ned. De befinder sig på helt andet plan. Ja. Men de er jo fysiske ligesom os. Både okay. Ikke også? Fordi selvfølgelig er de fysiske, men de kan også være ikke fysiske. For det er jo klart, når du overskrider den grænse der, befinder det sig ligesom du er, kort efter du er død. Men det er præcis der, jeg vil hellere spørge dig nu. For ja. Det, der sker på de planeter, hvor vi ikke kan se, at der egentlig ser ud til at kunne være liv, det er vel på et andet... På et andet plan. Eksistensplan. Ja. Hvor de så kan vippe over til vores, og de kan vippe tilbage til deres. Ja, vi kan ikke gå over til deres. Hvordan klarede Adamski den proces? Han døde også næsten af det. Okay. Ja. Da han landede på Saturn, der blev han behandlet af en maskine. Og det tog kun et par timer, så var han frisk. De få, der var med maskinen, der var en med fra Vatikanet, og Adamski og nogle videnskabsmænd. Men da de stod, der var de lysende. Og jeg spurgte ham, hvordan så det rumskib ud på vej derop. Han sagde, hvis du har stået halvvejs og set os flyve forbi, så har du kun set en ildkugle. Og hvis du havde haft evner til at gå ind i den, så ville du have set, den var tom. Og det var fordi, vores frekvenser blev i den grad hævet, så vi kom over det plan, hvor det var muligt at se det. Og derfor, da vi så landede igen, så var vi frygteligt påvirket. Og det går sig så gældende, da vi kom tilbage til jorden. Der var ingen maskine, der kunne hjælpe mig. Og der tog jeg direkte til Mexico, op i en lille dal, hvor jeg var i 3 måneder, inden jeg var mig selv igen. Så det fortæller George Adamski. Det fortalte han mig direkte, ja. Og jeg har været oppe i den dal, og det var noget meget sjovt. Hvad hed den dal? Ah, hvis jeg kunne huske det på stort, for San Juan de et eller andet. Den er ikke på landkortet, det er en lille bitte by. Man kører op i 3 kilometers højde på vejen fra Mexico City til Guadalajara. Og pludselig så går der en vej af til venstre, en grusvej. Og den følger man næsten sådan ned, og så runder den ud ned i en dal. Og der er varme bade, der kommer ud af jorden, og det er naturlig... Hvad er det, når det er atom, så er det... Ja, det er radioaktivt. Det er naturligt og radioaktivt. Og ned i bunden, længere ned nu, der løber en flod. Og når man står ned i den og står på stenen, så kan man mærke, at jorden ryster. Det hele er vulkansk område. Men da vi var der, der kom der en morgen, tidlig morgen, en af danske tallerken ind over området. Stod der et øjeblik og forsvandt så igen. Sandsynligvis for understreget, det var rigtigt nok, det var her, danske han var. Så det var en meget stor belastning. Men han har jo i sig selv en meget høj frekvens. Og det er jo derfor, man folk kan ikke forstå, at de ikke lander og tager en med. Men hvis de vidste, de ville dø af det, så ville de ikke komme med. For et almindeligt menneske, der har en lav frekvens, ville ikke kunne klare det. Og slet ikke ude i rummet. Altså en tur rundt i landskabet, det kunne være klaret, men ikke derude, hvor du skal beskyttes. Så vil det jo være sådan, at man kunne spørge, de her væsener på de andre planeter tættere af vores,
føler de ikke, at de må gøre et eller andet for her at få jorden løftet? Jo, men det kan ikke løfte jorden, uden at vi vil være med i det. Altså, det er jo det, som også er svært for vi primitive mennesker at forstå, at der er en grænse for, hvad man må. Man må ikke slå ihjel, man må heller ikke gøre det modsatte. Vi må gøre det her på jorden over for hinanden, men de må ikke ud fra et andet område, en anden civilisation, en anden frekvens, påvirke os overhovedet. Meget, meget sigende sagde det, hvis vi kommer ud for, at der sker en ulykke på jorden, hvor vi kan se på forhånd, at alle bliver dræbt, at alle vil dø, og de ingen hjælp får, og alle vil dø, så kan vi tillade os at gribe ind. Men hvis der er et eneste menneske af 200, der vil overleve, så kan vi ikke gribe ind. Og det er jo den hårfine balance. Vi må ikke, det er jordisk, det må vi ikke blande os i. Men hvis der er, de forsvinder sporløst, om det er ned på havets bund, eller de fjerner den. Og det har de gjort. Jeg er overbevist om, at Hans Hedtoft, de blev reddet altså. Fordi fra baserne på Island, rapporterede flyene tilbage til Island, da de var på vej, at der er håb forude, der er masser af grønne og røde lys på stedet. Og der var ikke noget som helst, da de kom derhen. Så jeg er sikker på, at de blev taget op altså. Og hvad fandt man? En redningskrans, og der stod Hans Hedtoft på. Og hvad der ellers er blevet gjort rundt i verden, det ved man jo ikke, for det er jo kun, når alt håb har været ude. Men så kan man gå et skridt videre, som Lisa og jeg også har snakket om, og som masser af mennesker snakker om. Hvor blev de civilisationer af, der forsvandt sporløst fra dag til dag? Og der er jo blandt andet Mexico. Mexico. Hele Yucatan, der var 600.000. Og der er mange andre steder. Hvis du går ind i, jeg har lige læst noget i den engelske Mahabharata, der er også noget, hvor der pludselig forsvinder en hel befolkningsgruppe fra den ene dag til den anden. Og det, der er selvfølgelig to forklaringer. Den ene, som man jo nok vil acceptere fra jordes side som en mulighed, det er en tidsforskydning. Og den anden mulighed, det er, at de er blevet evakueret. Fordi det kan jo være en forsøgsstamme, der har været på jorden for at gå igen med en udvikling. Og nu vil den blive ødelagt af spanierne. Væk, men der kunne komme ned et andet sted og fortsætte. Hvad ved man? Man ved ingenting. Har du indtryk af, at der går mennesker fra andre planeter ned i landet? Jamen, det gør der helt sikkert. Det gør der helt sikkert. Mange, mange flere, end vi tror. Men det er jo det kan de jo roligt gøre i udstrakt grad, for de eksisterer jo ikke. Jeg har det der, jeg er ved at oversætte, og det ved ikke, om jeg nåede at sige til dig, jeg er ved at oversætte i øjeblikket med min engelske medarbejder der. Hele vores historie fra 1957 og op til i dag, den har han kudegravet, og hvor han dels beskriver det hele overfladisk, men behandler tiden omkring lige før og efter Adamskis død fra dag til dag, så at sige. Og det er jo hyre interessant. Der kommer jeg væk fra noget. Hvad var det, du spurgte? Prøv lige at spørge igen. Ja, jeg spørger om de går hernede blandt... Nå ja, det var det der, ja. Og der sidder man i lufthavnen i Antwerpen og venter på, at vores amerikanske medarbejdere, de skal komme ind med fly fra New York. Og så kommer de ind, og de bliver samlet op, og de kører fra lufthavnen og ind til Antwerpen, hvor vi skulle samles alle sammen. Og på vej derind, så fortæller han fra Amerika, han hedder Fred Steckling, og fortæller han om diverse ting. Og så sagde han, Madeleine, hun var også i lufthavnen. Madeleine, det var en anden medarbejder. Hun fotograferer flyvende, der lagde det sammen med Adamski i Norge. Det var meget skægt, at der stod to af vores rumbrødre lige bagved hende. Jeg tror ikke, hun havde set dem. Det kan også være, hun vidste, de var der. Ja, der var også to
da vi skulle afsted sammen, men de tog med et andet fly. Har du selv... Nej. Du har aldrig truffet dem? Nej, jeg har ikke. Det kan jeg ikke bevise. Nej, lad os høre. Det kunne være interessant. Nå ja, men altså, det var ved det der møde i Belgien. Når du skal have et møde af den karakter, så inviterer du ved gudrendet invitationskort efter telefonbogen, hvor du finder alle spidserne, og de får så tilsendt. Og her var der sendt ud til 80 spidser, at Frederik Stegelæk, han ville holde foredrag. Og de kom alle sammen og afleverede deres kort ved indgangen og satte sig til rette. Og jeg valgte at stille mig med ryggen mod muren, og så var lokalet deroppe. Det var i vores belgiske medarbejders store Patricievilla. Ja. Hvor stuen var meget, meget stor, og den var, der var sådan set til at lukke med skyddør, og det var så fra sig. Det var meget stort. Og der valgte jeg så at stå. Og på et vist tidspunkt under foredraget, så var der en i selskabet, der spurgte, hvordan ser rummenneskene ud? Og så sagde Fred, så han tænkte sig om et øjeblik, og sagde han, det tror jeg, vi skal lade major Petersen fortælle, det er han bedre til end jeg er. Han, skal du komme herop, sagde han. Jeg skulle så op igennem alle mennesker derop og ind til midten og op på talerstolen og sige, kan alle se mig, kan alle høre mig? Nej, og så kiggede jeg rundt et øjeblik, og så fortalte jeg dem, hvordan de ser ud. Og så sagde jeg blandt andet til dem, at det er ganske almindelige mennesker, men de er meget sunde og raske. De har alle sammen hår på hovedet, der er ingen, der er skadet. De har alle sammen et godt syn. De bærer ikke briller. Og de har alle sammen deres egne tænder. Og når jeg siger, at de ikke bærer briller, så er det med en vis modifikation, fordi de bærer næsten altid solbriller. Meget mørke solbriller. Fordi i de omgivelser, de er født i, der de øjne, de er født med, de er ikke beregnet til vores atmosfære. Og derfor beskytter de deres øjne med meget mørke solbriller. Og da jeg så var færdig med mit lille indlæg, det tog måske 10 minutter med, hvad jeg havde at fortælle, så gik jeg ned fra talerstolen igen, og der i den side af væggen, der var sådan et stykke væg, og det var der også over i den anden side. Det var der, hvor det blev skudt. Og der stod en polstret bæk, og det gik jeg hen og satte mig. Der sad en ung dame, og hende satte mig ved siden af. Og ganske langsomt, så fik jeg en mærkelig fornemmelse af et eller andet. Og så pludselig, så lænede hun sig sådan over til mig. Og så jeg, hun havde meget mørke solbriller på. Og så sagde hun, kiggede mig lige ind i hovedet og sagde, jamen så kan jeg da ikke være en af dem, kan jeg vel? Og det slog fuldstændig benene frem under mig. Det næste, jeg registrerede, var, at jeg stod dernede op ad væggen igen. Fuldstændig konfus. Og jeg havde ingen tjek på tid eller noget som helst. Pludselig så rejste sig alle sammen. Så var foredraget slut. Og inden de nu var begyndt at gå, så stod hun lige ved siden af mig. Og så sagde hun, vil du køre mig hjem i din bil? Så sagde jeg, men jeg har ingen bil, for jeg er kommet til Belgien med tog. Vil du godt køre mig hjem i din bil, sagde hun så igen. Så sagde hun, det kan jeg ikke, jeg har ingen bil. Og så blev jeg så ildet til måde, at jeg bagved, nok fik ikke den unge mand forbi hende og sagde noget, som jeg ikke kunne forstå. Det var i hvert fald ikke engelsk eller tysk eller amerikansk. Så jeg gik ud op ad den brede trappe op til første sal, der var mit værelse lige for trappen. Det gik jeg ind, og jeg låste mig ikke ind, men lad mig for sig sige, hvad er det her for noget? Hvorfor har jeg det sådan? Det kan jeg ikke forstå. Nå, nu var der efterhånden blevet roligt nedenunder, og nu tror jeg, jeg vil gå ned til de andre. Så jeg lukkede døren op og gik ud, så stod hun lige ned på en af trappen. Jamen, vil du godt køre mig hjem i din bil? Og så gik jeg ned til hende, og så sagde, ved du hvad, det kan jeg jo ikke. Som jeg har sagt, så har jeg ingen bil, jeg er hernede i tog. Så kom der en ung mand fra før,
og tog hende i armen og trak hende ud. Der kom der en stor limousine med blændede vinduer. Og lige inden hun var ud af døren, så råbte hun tilbage: "Vi ses igen!" Og så blev hun trukket ind i bilen, og så kørte den. Og hun havde så godt tag i mig, der var jeg så klar over, hvad der var sket. Og hun havde så godt tag i mig, at da jeg kom ned til de andre, så blev hun ved at rykke i mig. Jeg kunne næsten høre hende sige: "Jeg venter på dig." Så på et vist tidspunkt sagde jeg: "Ved I hvad, jeg tror lige, jeg går en tur." Og så sagde min medarbejder derfra inden: "Jeg går med dig, Hans, desværre." Men jeg kunne mærke, hvad vej vi skulle i hvert fald. Så vi gik ind efter byen. Og da vi kom til den første tværvej, så var der væk. Der var der ikke noget. Så sagde jeg: "Jeg tror, vi skal gå hjem igen. Jeg har ikke fortalt ham noget." Så vi gik hjem igen. Og lige så snart vi vendte og gik hjem, så var den der igen. Jeg tænkte, hvordan klarer jeg det her? Så på et vist tidspunkt, så var de meget optaget at snakke sammen, så listede jeg ud. Og lige da jeg var kommet ud for døren, sagde: "Vent, Hans, hjemme med." Så var han der igen. Og så skete det samme igen. Kom hen til tværvejen, bum, så var det væk. Og så kom det ikke mere. Og jeg har ikke set hende siden. Men der er ingen tvivl om, hvem det var. Men jeg har jo ingen beviser. Hvordan så hun ud? Det var en lille, tynd dame. Det var begrænset, hvad jeg kunne se med solbriller på. Det kan man ikke rigtig få et karakteristisk udtryk af ansigtet. Men hun så ud til at være et almindeligt menneske, ligesom vi andre. Altså, hun var hverken sort eller asiat eller noget. Hun havde broderet kinesersko på. Og så havde hun lange bukser og en skjorte og en bluse oven. Og så de her sorte briller. Han var mørkt hår, eller lyst hår? Nej, hun var almindelig hårfarve. Kommunefarve. Og langt? Nej. Okay. Det var det ikke. Det var ganske, ganske almindeligt. Den frisyr, der var på det tidspunkt. Talte perfekt engelsk? Uha, ja. Fuldstændig. Men vi fik jo ikke en samtale som sådan. Men det hun sagde... Var hun 30 eller 40 år, eller 50? Det var hun nok. Det kan jeg ikke svare dig på. Nej. Men altså, hvis vi kunne bedømme det i dag, så vil jeg sige, at hun var sidst i 20 år. Okay. Det vil jeg tro. Og så har hun nok været en gammel pige. Mm-hmm. Hvad tror du, der er i gang med at ske med os mennesker i øjeblikket? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja, det kan jeg ikke svare på, fordi det er umuligt at sige. For der er ikke noget, jeg tror ikke, der vil ske noget med os mennesker. Men jeg tror, der vil ske noget med nogle mennesker. Jo, men så er det så, jeg kunne tænke mig at referere til. Tror du ikke, de nogle mennesker kan få lukket døren op til en ny forståelse af besøgende? Jeg tror det ikke. Altså, jeg tror, der sker en omvæltning. Jeg tror, der kommer til at ske noget her på jorden. Hvad det er, det kan jeg ikke svare. Men jeg tror, der kommer til at ske noget, der gør, at ligesom i tidligere tider, så bliver der en pulje evakueret. Okay. Og resten, de bliver og gennemgår det, der bliver gennemgået. Jeg kan ikke svare dig på, hvad det er, jeg tror. Det kan være en naturkatastrofe, det kan være en atomkrig, det kan være noget meget værre, og det kan være en invasion af de små kroner. Det er helt umuligt at sige. Men jeg føler altså også, som mange andre gør, at der sker noget på et eller andet tidspunkt. Ja. Og jeg fornemmer også, at det sker i min tid, men det er jo bare egoisme, så det kan man jo ikke sige. Men der er jo tale om 2012, ja, ja. Maja-kalenderen stopper. Ja, ja. Tror du, det har noget på sig? Ja, det kan jeg ikke svare dig på. Fordi hvis man ser det fra begge sider, så vil man jo fra den fornuftige side sige: "Nå ja, de skulle jo vælge et sted, de kunne ikke blive ved evigt, de skulle vælge et eller andet." Så de valgte det der 2012. Men på den anden side, så er det jo nok ikke helt tilfældigt, fordi hvis du har studeret Maya-kulturen lidt, så har de inddelt deres tidsfaser i 52 år, hele vejen op. Og så har de jo altså sluttet ved 52. 20. år, som sluttede i 2012.
Og så kommer spørgsmålet så bare, hvorfor er det tilfældigt, at man ikke gad regne videre? Eller er det fordi, de ved, at der kommer noget nyt? Der skal de til at begynde for et nyt jul. Jeg ved det ikke. Den ene påstand kan være lige så god som den anden. Jeg ved det ikke. Men jeg tror, der kommer til at ske noget. Jeg tror, der har noget med de energier, som vi bliver nødt til at omforme os til. Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke har noget. Det kommer først bagefter. Okay. Og det tror jeg ikke bliver her på jorden. Okay. Det tror jeg ikke. Altså, jorden er så forurenet, ja, også åndeligt, ja, at det tror jeg ikke, det kan lade sig gøre. Det tror jeg ikke. Men det er jo også lidt gyldigt, fordi der er jo muligheder overalt. Tror du virkelig, at det er sådan så, at de brødre, som der er i vores planetsystem her, vil acceptere, at jorden bliver invaderet af de små grå? Nej, tror jeg ikke. Så vil de jo gribe ind? Ja, men de vil først gribe ind, hvis de ser, at de har overmagten. Der bliver tilbage igen, ikke? De må ikke gribe ind, hvis vi kan klare det selv. Men altså, det er heller ikke det, jeg tror mest på. Jeg tror meget mere på en verdensomspændende katastrofe. For altså, hvis den 10. planet kommer ind, som man har snakket om mange gange, så får vi en meget stor katastrofe. Fordi den kommer til at strejfe jorden. Og bare det, at den strejfer jorden, det vil jo altså skabe kolossale omvæltninger. Polerne vil skifte sig, og vandene vil løbe den anden vej, og mange, mange, mange andre ting. Og der vil jo blive udryddet millioner, milliarder af mennesker. Det tror jeg, det prioriterer jeg højst. Og der tror du heller ikke, de vil gribe ind? Nej. Kun for en vis gruppe. Ja. Men det tror jeg mest på. Ja. Og det næste, at jeg kunne forestille mig, det kunne altså blive en atomkrig. Men så er det altså, fordi der er nogen, der er så tåbelige, at de er ligeglade med konsekvenserne. Og det er hverken Rusland eller USA. Ej. Det bliver sandsynligvis Kina. Jeg kan aldrig lade være med at tænke på Jomfru Fanny nede i Åbenrå. Hun får USA utrolig mange ting, som kommer til at gå i opfyldelse, både om første og anden verdenskrig. Og hun sagde i en af mine syn, der har jeg set skævrede soldater gå rundt i gaderne i Åbenrå. Nu kunne det jo sagtens vendes og sige, at vi kommer frem til et tidspunkt, hvor vi har samarbejdet med alle, og der er en kinesisk deling, der er udstationeret til en garnison i Søborg eller et eller andet sted. Så det kan også ses fra mange sider. Der er ikke nogen beviser eller sikre indikationer i noget som helst. Men der er altså to store muligheder, det er dem der. Det andet med en omformning, hvis der sker en omformning, så kommer det enten et andet sted for en gruppe, der så kan komme tilbage måske på et tidspunkt. Eller også sker det. Du kan ikke forestille dig, at der kommer en eller anden impuls, der gør, at mennesker skal tage et lift? Nej. Hvis vi går til, hvad er det hende, den enkelte siger, der har skrevet en hel masse på engelsk? Hvad er det, hun hedder? Er det Marian Dampardins? Hvor meget? Marian Dampardins? Nej, det er en gammel en fra 1700-tallet. Og der, men hun skriver med almindelige ord, som jeg kan huske, det skriver hun. Men når jorden er øde, og alt er brændt af, og alt håb er ude, lander der sølvende skibe, hvor udfra der strømmer sølvende mænd, der vil hjælpe jorden til at komme på fod igen. Mor. Nej, hun hedder mor eller andet. Men rumfarten, de går ikke kun rundt i sølvtøj? Nej, men dragterne. Gør de det? Ja, altså mange af dragterne, de kan godt være så smukke, at man kan sige, at det er de. De er sølvagtige? At de er sølvagtige. Men det er jo ikke pyntetøj, de går rundt. Overhovedet ikke. Det er beskyttelse. Ja, det er ikke andet. Så hvad så med det der, fordi jeg også har hørt, at Damski skulle have sagt, at jorden bliver brugt som sådan et sted igennem tiderne med masser af mennesker, alle mulige steder fra. Derfor alle de hudfarver og alle de forskellige racer, de har brugt til... Jeg har Damski aldrig sagt. Nej, jeg har aldrig sagt det. Nej.
Nej, nej. Og det ved jeg ikke, hvor meget der er om. Det kan man jo gisne om. Jeg har da også undret mig mange gange, hvorfor der er alle disse mange forskellige typer. Men man skal jo se det over en udvikling på millioner eller millioner af år. For hvis du går ind og studerer, hvad hedder ham, jugoslaven, der, eller russeren, der er blevet amerikaner. Det er det, han har skrevet bøger om rummet der, og meget, meget, meget troværdigt det hele. Og der skriver han jo, hvad? Sitchin, skat. Så skriver han jo, at den menneskerace, der lever på jorden i dag, den blev skabt i Afrika. Den blev skabt af mennesker udefra, fordi de kom til jorden oprindeligt for at hente guld. På deres planet derhjemme var planetens atmosfære af naturlige grunde ved at blive nedbrudt. Og videnskaben havde regnet ud, at hvis man kunne brede guldstøv i atmosfæren, ligesom vi har satellitter svævende, så ville man kunne genoprette balancen. Og så fandt man i første omgang et guldområde på Sinai og brugte alt vandet i det, der i dag hedder Det Døde Hav. Det laver man guld af. Men det var så langsommelig en bevægelse, som man efter 5.000 år opgav det, for det var, at han havde fundet nye forekomster af guld i Sydafrika. Og da man havde arbejdet det i andre 5.000 år, så gjorde arbejderne oprør, og så sagde, hør nu lige her, vi kommer fra et meget højt udviklet samfund. Hvorfor skal vi gå her og arbejde som slaver? Vi har højt udviklede primater, hvorfor kan vi ikke behandle dem med DNA, og så få nogle arbejdsfolk ud af det? Og det fik de så lov til hjemme fra planeten, og så gik to videnskabsfolk, en mand og en kvinde, i gang med det arbejde. Og det lykkedes dem at udvikle en af de højst udviklede avearter til at kunne udføre det ting, der skulle gøres i minerne. Og de havde strenge ordre, de to videnskabsmænd. De måtte ikke gå videre med deres eksperimenter. Men de kunne ikke dy sig, for det var så spændende, så de fortsatte. Og det lykkedes over mange, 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 mange forsøg, måske 100 års forsøg, at frembringe et menneske, en mand, der var perfekt. Og da det blev opdaget hjemme på planeten, der blev de meget illeset, og de blev kaldt hjem og fik store skideballer. Men så sagde han, når I nu har frembragt en mand, så må I også hellere frembringe en kvinde. For så må vi jo acceptere dem som vores børn. Og så tog de, jeg vil føre Bibelen, noget fra Adam, og manipulerede en kvinde. Og de fik så lov at formere sig og udvikle sig. Og der har vi hele Egyptens historie med, at de er halvguder. Hvorfor kom vi ind på det? Ja, det var jo fordi, vi var ved at befolke jorden. Ja, og der siger Sitchin, det er ikke så underligt, at videnskaben ikke kan finde missing link. For de har kun videnskabelige briller at tage på. De har ingen fornuftsbriller at tage på. For the missing link, det er os. Vi er sprunget ud af den kæde. Hvis ikke de havde manipuleret os, så har vi svækket os i træerne endnu. Vi ville have skulle bruge 4 millioner år mere, før vi var kommet på det sted, som vi var på, da vi blev skabt. Så det er en meget interessant tanke. Skal vi holde en lille pause nu, og så tænke over, om der er... Ja, du trækker til en kop kaffe, kan jeg være. H.C., en stor del omkring Adamskis filosofi har også været telepati. Hvad kan du fortælle om telepati? Jeg skal lige hoste. Jeg må ikke hoste ud i hovedet på folk, vel? Jeg kan ikke fortælle så forfærdeligt meget, men jeg har visse oplevelser, som kun kan være telepati. Jeg har allerede fortalt om, at
nogle af objekterne, de reagerer på det, jeg har tænkt og sagt, og det kan kun være telepati. Men jeg har en del tilfragelse. Klokken er 5 om eftermiddagen, hvor jeg kommer hjem fra arbejde. Min kone og børn, de er i Skive ved bedsteforældrene. Og jeg sætter mig ind i en stol, snupper en avis, og sætter mig i husets bedste stol. Og i lige det øjeblik, der bliver jeg grebet af en mærkelig følelse, der nærmer sig en angstfølelse. Og jeg beslutter at ringe til Skive for at høre, om alt er vel, og det er det. Det var mærkeligt. Kommer til at tænke på, at Adamski, han fik også sådan en følelse, når han skulle snakke med den. Og sagde, nej, så må du lige stoppe et øjeblik, for det overgår i hvert fald ikke dig. Det kan slet ikke. Følelse af angst, forstår jeg det? Ja, på kanten af angst. Det var så spænding, men det er svært at definere. Men jeg blev enig med mig selv om, at det kunne jo trods alt være et eller andet i den forbindelse. Jeg valgte i hvert fald at tage bilen, og det har vel været ved 5:30-tiden. Og så kørte jeg, og jeg kørte ud til vestkysten og gik og kiggede. Jeg var ude i en mose nede i Sønderjylland, hvor jeg samtidig havde siddet og observeret. Jeg var ude på østkysten, ude ved Hejseminde og forskellige steder. Jeg var nede ved grænsen og gik rundt i den store. Jeg vidste Oksenvadplantage dernede og mange andre ting. Hele tiden havde jeg den her mærkelige fornemmelse, som om jeg gik med 20-30 kilo på skulderen. Men klokken 11 var jeg hjemme igen, og så gik jeg igen og satte mig, for jeg kunne ikke sove, i hvert fald tog avisen, og lige et øjeblik, så var det over. Nej, der var det igen. Men nu skal jeg sgu i seng, og jeg skulle tidligt op næste morgen. Så jeg lagde avisen og slukkede alle lys og gik op ad trappen. Og midt på trappen, der sagde det bare en gang til. Men nu var det helt klart, hvad jeg skulle. Jeg skulle op og kigge ud af panoramavinduet. Det var et velux-vindue. Mod øst. Det var den 12. juni. Og alt var lyst og klart. Jeg kunne have læst avisen. Og jeg vidste godt, der var ikke noget. Men jeg skulle altså hen og kigge ud af det vindue. Og der var heller ikke noget. Og inden jeg var kommet i seng, havde jeg været derude. Jeg har ikke talt på det, men 10 af mig i hvert fald ude. For jeg var sikker på, at der var noget, og jeg var sikker på, at der ikke var noget. Men der var ikke noget. Så jeg gik i seng. Men inden jeg faldt til ro, så var jeg ude og kigge andre 10 gange. For jeg vidste, der var noget, og jeg vidste, der ikke var noget. Og så jeg faldt så. Og så vågnede jeg. Bang! Klokken var 10 minutter over 12, jeg nåede ikke at kigge på det. Jeg styrte ud i vinduet og stod. Stort rumskib i overhuset. Og så kunne jeg slet ikke tænke klart. Jeg styrte ned for at hente min kikkert og komme op. Og så var den jo væk, så jeg havde ikke noget at bruge kikkerten til. Så jeg stod ned og tog mit fotografiapparat og løb udenfor, og den var væk. Men den havde efterladt en røgstribe, der stod og drev for vinden. Og den fik jeg. Og havde ikke fået den, så havde jeg været sikker på næste morgen, at det var bare overspændthed for det, jeg ligger og blev kusset rundt der hele aften. Ja, det var telepati. Når nu vi taler om telepati, har du så fået sætninger? Eller nej, aldrig. Nej, aldrig. Nej. Aldrig. Kun impulser, som har gjort, at jeg har skabt mine egne sætninger. Eller min egen. Ved foredrag og så videre, når man står pludselig, så får man pludselig et input. Skal man have det med? Ikke? Og så videre. Om det har nogen forbindelse, det kan jeg ikke svare dig på, men det kunne man jo godt tro. Når du har holdt foredrag rundt omkring om flyvende tallerkener, okay. Hist og pist alle vejen, alle har du så haft indtryk, at de har lyttet med? Ja, ja. Det er der ingen tvivl om. Ja. Er der ingen tvivl om. Og inspireret dig til at sige de ting, du skulle? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror bare, at jeg har fået impulser til noget, jeg eventuelt kunne have glemt, men som passede i sammenhængen, som ikke hørte til foredrag ellers, ja. Men som skulle føjes til. Nej, ellers ikke. Men det er helt klart, at en mærkbar ting, som jeg altid har undret mig over, det var, når man var op klokken 6 om morgenen og på arbejde, og sluttede arbejdet klokken 4 om eftermiddag for at kunne nå til Sjælland til klokken 8. Og holdt foredrag fra 8 til 12 og var hjemme klokken 2 og stå op klokken 6 igen og få arbejde, at man kunne holde til det. Så det var tit, når jeg stod på talerstolen der, så kom der pludselig en bølge af træthed.
Og så lige, så slapper jeg af, kommer lige fra mærket, det strømmer ned, så er man frisk igen. Det har jeg mærket mange gange. Og jeg har aldrig haft træthed. Næste morgen, det efter den oplevelse med telepatien, der var jeg frisk og udvildt. Der var ikke noget med at være træt. Og det skulle jeg have været. Ja, selvfølgelig. Så, ja. Ja, jeg husker også en gang, at du mødte den der UFO på vej hjem, efter du havde foredrag. Ja, det var det der. Der var du sandelig også et frisk menneske igen. Ja, ja. Det havde en sjov oplevelse i forbindelse med det samme foredrag, fordi det var langt ude på landet. I en lille by. Jeg tror, der var nede i Aril, sådan noget, men det vil jeg ikke lade mig hænge på. Men i hvert fald, da vi så kom til kaffen og de knitrende... Hvad hedder sådan noget? Det hedder pergamentpapir. Ja, pergamentpapir, hvor småkagerne var pakket ind i osv. Det lugtede godt af stald og alt det der. Så rejste præsten sig. Og så sagde han, kære kaptajn Petersen, det har været meget interessant, det de har fortalt. Men som præst kan jeg altså ikke lade være med at sige, pas nu på. Pas nu på. Og når jeg siger det, så er det fordi, jeg har været præst på Grønland. Og som alle ved, så kommer de grønlandske drengebørn jo fra månen. Ifølge grønlænderne. Og der var jeg engang kaldt ud til en vanskelig fødsel. Og da barnet så endelig kom, der var det en dreng. Og så skrev man, gudskelov, han kommer fra månen. Og så sagde Johannes, han kommer ikke fra månen. Jo, han gør. Jamen Johannes, hør nu her. Jeg vil ikke diskutere det. Han kom fra månen, jeg ved det, jeg har været der. Og det er jo et standpunkt, som jeg ikke kunne gøre noget ved. Men jeg var skeptisk, og det er jeg skam også nu. Men hvis jeg nogensinde skulle komme ud for noget af det, de har fortalt mig, så lover jeg dem, så vil jeg underrette dem. Og der gik kun 3 uger, så ringede præsten. Så sagde han, ja, det er jo altså mig, den præst derude fra Arel, som ikke vil tro det, de fortalte. Og jeg lovede dem jo, at jeg vil ringe til dem, hvis der skete noget. Og det må jeg sandelig sige, der har gjort. Og ved I hvad, jeg var ude ved en sidste olie for et par aftener siden. Og jeg skulle køre over en mark for at komme over til vejen, eller hjulspor. Og pludselig gik min bil i stå. Og jeg gik ud og lukkede kølerhjelmen op. Og så slog den tanke mig, jamen, kaptajn Petersen sagde jo, at når det skete, så ville der stå lysende objekt ovenover. Og så kunne man lige så godt sætte sig ind og vente. Men det var godt nok svært for mig at overtale mig selv til at kigge op, for jeg var jo meget i tvivl, om de skulle have ret. Men jeg vågede mig til at kigge op, og sandelig, der stod den. Så lukkede jeg motorhjelmen, og til deres ros, kan det siges, at jeg sagde, nå, jamen Petersen sagde, så kunne jeg lige så godt vente til den forsvandt, for ellers kunne jeg ikke komme videre. Så jeg satte mig ind i bilen, jeg satte mig på trinbrættet, det var så en af de gamle biler. Jeg satte mig på trinbrættet, og ventede og kiggede på den her fyr. Og så pludselig forsvandt den, og så sagde jeg, nå, nu sagde Peters, nu skal jeg starte igen. Og så gik jeg ind og drejede nøglen, eller hvad han nu gjorde dengang, og så startede bilen. Så jeg må indrømme, at det har nok været sandt, alt det, de fortalte. Ja, det var så. Det var et parfuld pærs. Ja, det var så. Og han har mod til at ringe. Ja, det synes jeg, og det er jo det, der gør det så. Ja, ja. Så og så en præst. Ja, ja. Okay. Ja, ja. Ja, men når vi snakker om månen, jeg mener også, at Damske har sagt, at der er baser bag på den anden side af månen. Det har han aldrig. Nej. Okay. Han har sagt en eneste ting, at han var med omkring månen, der lagde han mærke til i et område, der var en bevægelse på overfladen. Men afstanden var så stor, han kunne ikke bedømme, hvad det var. Men hvis han skulle gætte, så var det et pelsdyr, der kunne være på størrelse med en rev. Det er det eneste, han nogensinde har sagt. Men man gør det jo til, han har set koloniserede områder, store landbrugsområder, men aldrig nu. Det har han ikke. Nej. Det har han ikke. Aldrig. Hvad så Mars, der er jo sådan, også i den bog, jeg lige så her, der er jo sådan et nærmest billede af, at Mars er en sted. Jamen, der sker meget på Mars i øjeblikket.
Hvad mener du om det? Ja, jeg ved det. Men i hvert fald, jeg har utrolig mange billeder fra Mars, og hvis man vurderer dem, så er det helt klart, at der har været liv på Mars. Ja, det kan vi nok blive enige om. Det er helt klart. Og der har været masser af vand osv. osv. Det er man jo helt klar på, og, at der har været vand. Og jeg tror personligt, at der er baser under overfladen. Okay. Men det kan godt være, at Mars er inde i det samme projekt, som de andre er, at man har en højere frekvens. Ja. Men jeg tror det ikke, for Adamski, han sagde, at som situationen ser ud i øjeblikket, der vil Mars-borgerne ikke modtage os. Vi vil ikke få lov til at komme til Mars. Fordi de anser os for at være en krigerisk race. Og det er ikke mange hundrede år siden, at de selv førte krig. Og derfor ligger det så meget i generne, at hvis de fik kontakt med os, så kunne de gener vågne, så de igen kunne komme på krigerske afveje. Og derfor har de besluttet, at de vil ikke modtage noget, der kommer fra jorden, det vil blive intetgjort til intetgjort. Det var dengang, det er jo nu 50-60 år siden. Men jeg kunne da ikke lade være at tænke på det, da de første russiske sonder de blev skudt ned. Jeg har jo talt med den russiske kvindelige astronaut. Vi var på kongres sammen. Og der viste hun en film, der helt tydeligt viste, at den blev skudt ned af et missil. Den var rundt om Mars? Ja, den var rundt om Phobos. Det er en lille måne? Ja, månen der. Og hun sagde lige ud, at det er et missil, der er affyret inden for Mars eller for Phobos, den har skudt vores sonde ned. Det sagde hun lige ud. Hvor mange år er det siden? Ja, det bliver jo nogen efterhånden, det har været i 90'erne. Ja, det har været i sidste halvdel af 80'erne og første halvdel af 90'erne. Så er der gået 20 år måske. Ja, men hun er også en gammel pige nu. Men det er jo lige meget, det hun siger, det er jo evigt gyldigt. At når du mødte sådan en russisk pige, så er hun jo 100% bevidst om, at der er... Jamen hun er astronaut. Hun har jo set dem i rummet. Det er de helt bevidst om. Der er jo ingen astronauter, hverken amerikanske eller russiske, der ikke har haft besøg af rumskibet derude. Nej. Det har de alle sammen. Men de bare ikke blevet fotograferet til offentlig beskyttelse? Ikke offentliggjort, nej. Men det begyndte allerede, da Glenn han blev sendt rundt om månen, eller rundt om jorden første gang. Der var jeg i Amerika, det var i 52. Ja. Og vi sad spændt inden, ved han skulle komme over Kisler, den der, hvor jeg var på et eller andet tidspunkt. Ja. Men i hvert fald, vi var der lige fra opsættelsen. Og da han var kommet op og var fladet ud i kredsløb omkring jorden, så sagde han, at han så en masse glimtende lys. Det ligner fuldstændig ildfluer, sagde han så. Og det var nok det, der Adamski han også sagde. Og så gik der lidt, så sagde han, jeg har en lyskugle, der kommer op til min klokken 1. Den er meget stor og meget lysende og meget smuk, og så blev det afbrudt. Og da vi om aftenen hørte om opsendelsen igen, og de sagde det samme, der var det skåret ud. Men det hørte jeg personligt. Så der var altså en besøgende der, allerede dengang. Og sådan har det været hele vejen igen. Dengang, de skulle lande på månen første gang, der havde vi et fjernsyn og et kamera stående nede i Bruxelles, passer ikke, i Antwerpen, hvor de sad og overvågede det hele. Og på et eller andet tidspunkt, da astronauter er kommet ud af månen, kommer der et lys ind bagfra, og de står så tæt sammen, at de er en bred skikkelse, og så træder de fra hinanden, man kunne se i forbavselse, og der passerer den dem, og lige et øjeblik passerer dem, der kan du se den flyvetallerken, og så forsvinder den derhen. Du kan se kuplen og det hele, og da den blev vist på fjernsyn, der var det skåret væk. Så der er den censur på, der er nødvendig. Så er det sker det, der kommer en smutter. Og det kan de hurtigt bortforklare. Nu er der jo astronauter, som er blevet pensioneret og har ikke længere mundkurv på samme måde. Ja, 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 men nu er de jo gamle, så der, det er jo røvler jo. Nå, ja, det sker der ikke noget. Nej, lige snart de er her, hvis alle så... Bøj Armstrong, var det ikke det? Ja, jo, ja. Det er det svart. For han var jo testpilot. Og han fortæller jo i den bog,
der hedder Dagen efter Roswell. Der fortæller han jo, hvordan, da han var på Ramstein i Tyskland, udstationeret, der skød de et UFO ned, der styrte ned i en dal, og han giver også navnet på dalen, men der er nok ikke mere beskadiget, end at der var 23 overlevende. Og de lever sikkert endnu, sagde han, så i amerikansk fangenskab. Så det må jo så være nogle af dem, der ikke kan træde ind i en anden dimension. Ja. Der ikke kan træde ind i en anden dimension, ja. Så vil de jo sådan set... Jamen, det er dem, der er halvmagnetiske, altså halvmekaniske. Ja, okay. Altså dem, som vi betegner som de små grå. Ja. Ja. Så... Du har nogle meget spændende beretninger liggende der. Så, har jeg det? Ja. Nå. Skal vi prøve at se et par af dem, som du synes, det er noget, vi skal lige indvise en lille smule i? Ja, men jeg kan lige sige, hvad det er. Det første, det er det moderskib, vi har snakket om. Ja. Og det har jeg fået en meget primitiv tegning af. Det kan vi godt lige se. Jeg vil lige have fat i det rigtige. Hvor er det nu blevet af? Ja, hvor kunne du hjælpe mig? Der kommer det vist. Ikke? Men det må da dukke op til sidst, da. Ej, Lise, hjælp mig. Jamen, jeg ved det godt, men... Det ligger nede over. Nej, det er den der. Ja. Så er det ikke, at jeg ser, at det ikke kan finde. Nu er jeg heller tæt den ud. Der er den her, den det var den, vi så. Den har vi snakket om. Det var det, du så på vej hjem efter de forår. Ja, og så er det en meget primitiv tegning af den formation af fly der, med moderskibet ovenover. Det er en meget primitiv og meget lidt sigende tegning. Er de små, er det nogen, der kommer ud fra moderskibet? Ja, hvad? Den der. Men det er bombemaskinerne. Nå, det var dengang, du var ja, bare... Ja, det var okay, bombemaskinerne, ja. Men det er jo meget, meget dårlig illustration. Ja, okay, jamen, så ved vi, at den der, den, første, du snakkede om... De illustrerer jo ikke en dybde i rummet, nej, overhovedet ikke. Nej. Og så er der en natobservation. Den der dråbe der, den kom ud af ingenting, højt, højt oppe. Og så dalede den ned imod os, vi kom i bil. Ja. Og så stoppede vi bilen. Og det var så om, at det skulle ramme os. Og så faldt der sådan nogle små dråber af på vej ned. Det havde nøjagtigt samme udseende. Okay. Og så gik ned og landede bag ved de hegn. Cirka 100 meter fra os. Men på det tidspunkt, det var i 62, der var UFO-sagen så ny, at vi havde ikke mod til at gå over i nattens mulm og mørke. På i samme øjeblik, den landede, så slukkede den lyset. Og den her, den er forherliget. Den så ikke sådan ud. Men det er ved sommerhuset. Den kommer... Det er op ved dit sommerhus? Ja, den kommer ud fra Venø Bugt. Vi skal hente lidt længere tilbage, hvis du tager den. Fordi så kan jeg ikke... Nej. Ja, okay. Den kommer ud fra Venø Bugt, og der står en eneste enlys sky ned over strandkanten. Ja. 200 meter fra huset. Ja. Og der går den ind bagved. Og da skyen fordamper, der er der ikke noget. Nej. Men den har ikke det udseende. Det der kommer derudfra, det er en stor rød kugle. Og det er hende, der har tegnet. Hun har forherliget den til at være sådan en. Det var det ikke. Okay. Og det ligner jo fuldstændig adamskisk. Ja, ja. Og det, den har hun i tankerne. Ja. Og så er der en her, den er heller ikke god. Men det var en telemeterskive. Jeg kom ud fra sommerhuset. Og så var der en forfærdelig stank. Og jeg styrtede om til min kloakdæksel. Ja. Men der var ikke noget. Og da jeg kom tilbage, så kom Jytte ud, så sagde hun, hvad er det for en stank? Er det ikke vores kloak? Så sagde, nej, det er det ikke. Det er det ikke. Nå, men det er da det der, sagde hun så. Og så pegede hun der, det er en telemeterskive, der sidder og bliver til intetgjort. Så den sagde jeg der og boblede, og så da den var færdig, så...
fyldte jeg i et syltetøjsglas. Den fyldte sådan cirka en liter. Hvad var det for noget væske, der var kommet ud af den? Det var ikke væske, det var gelé, fuldstændig som den sky, vi bor ved. Ja. Det var fuldstændig. Og så i løbet af 10 år, så var der kun vand tilbage. Hvad gjorde der? I løbet af 10 år, så var der kun vand tilbage. Okay. Han skimte syltetøjsglasset. Ja. Det var da klart, at putte det dernede. Ja. Og det var en dag, hvor jeg hørte, der var forfærdelig larm op over huset. Det var der noget, der lige nåede. Og så kom jeg ud, så var der to drakefly, der var med at lege med en flyvetallerkener. Og lige snart de så kommer, at det her, det er også fortegnet. Men lige så snart de kommer og angreb, så du bare streg i luften, så var den væk. Sådan som jeg oplever, har du haft rigtig meget kontakt op i det sommerhus, mere end andre steder. Ja, ja. Absolut. Var det fordi, at du ligesom var så tæt på det hele? Det tør jeg sige. Det kan man kun gætte sig til. Det er min sidste observation. Den er fra Jelling. Jamen, det er fint. Jeg kan godt få den nu. Ja. Og det er klokken 00:30 om natten, gang i 1995. Ja. Jeg vil ud og kigge. Klokken var 01:00 om natten. Og jeg gik fra min have og hen til trappen. Ja. Og op ad trappen, og lige da jeg kom op ad trappen, så kom der en grøn kugle henne fra Tyrashøj. Ganske langsomt, men alligevel sådan med en pæn fart. Og lige da den var i 2-3-4 meters højde maksimum, og 10 meter fra mig, kom den. Og lige da den kom, så går jeg sådan, stop! Så stopper den lige på sted, slår lyset, og så har jeg ikke set mere, og så har jeg ikke set noget siden. Så de har taget det bogstaveligt. Nu er det slut. Stop. Det var i 95. Det var, jeg har set noget siden. Men det er altså de mindre meterskiver, som I har fotograferet, ikke også? Nej. Det her, det er ja, det er den store. Ja. Det er klar på. Men I har jo efter den tid fotograferet de andre telemeter. Ja. Men det har jeg jo ikke gjort. Så. Nej, det er ikke dig. Den var ikke så stor, som den måske kunne se ud. Den var på størrelse med en fodbold. Okay. Hvor langt var den væk? 7-8 meter. Okay. Ganske tæt på. Men den her, det var den mest spændende. Ja, men det var det. Den her er ikke så god. Den er for tæt på. Den her, den er korrekt. Sådan var det. Du så ikke den hele på en gang, så? Den kom sådan der. Ja. Den begyndte at komme lige ud, men det skete jo. Jeg var helt overvældet. Det skete jo i samme sekund, som jeg sagde det der til den. Og så gled den stille og roligt ud og over vejen, og da den så kom ud, så kunne jeg se den sidste halvdel, den var uden lys. Ja. Du gik ikke ud af bilen, så? Det nåede jeg jo slet ikke. Nej, det nåede jeg slet ikke. Ja, den der, den har du ikke fortalt om, den der. Jo. Jo, det var den, der kamuflerede sig. Ja, men den nåede vi ikke at se i kameraet. Nå, det tror jeg nu nok, men det får den en gang til. Ja. Hvor er det henne? Det var på sommerhuset, og vi kommer kørende langs med stranden, og jeg ser noget, der kommer ned, og det kommer op på vejen, der fører op til en tværvej, der holder den for enden af vejen. Ja. Og der er det så, vi stopper og går hen imod den. Du fornemmer, der er noget i den anden side også, sådan er. Jamen det er der jo også, fordi der har den jo været. Ja, men den trækker materien ind i sig. Lyset forsvinder stille og roligt den vej over. Ja. Til sidst kunne du bare se det lille sidste stykke her. Ja, okay. Og så er det jo en sjov ting at vide, at når den er helt usynlig, at den holder dig stadig. Okay. Ja, det er jo i hvert fald forløberen til alle de science fiction film, som vi har set. Ja, det er det. Ja. Eller også er det omvendt. Ja. Og laver en artikel til UFO-bladet, og jeg har venstre side mod vinduet og sidder og kigger den vej. Og pludselig får jeg den indskydelse, at jeg skal rejse mig og kigge ud af vindueskarmen var så højt. Og der kom en telemeterskive, og så kaldte jeg på Jytte, kom lige med kikkeren. Og hun stod og rykkede mig, jamen lad mig se, jeg siger, nej det går ikke, for så forsvinder den uden at vi kan følge den. Der kommer en mere, den får du lov at se. Så siger hun, det ved du da ikke, jo. Og så da den drejede op over
Nej, den forsvandt ind over flyvepladsen i Værløse, vi boede tæt på. Og så lige snart vi lagde gik, så kom den anden. Så siger jeg, det kan du se. Så fulgte den. Den var lige ude for os, så drejede den skarpt 90 grader. Nu kan du se, de kigger. Ja, og så fulgte den, og kigger hele vejen op over markerne, helt op mod Veksø. Så kunne man ikke se den mere. Den fløj sådan lidt højere over kornet. Men der var det igen. Hvorfor ser jeg det? Ej, der kommer ikke mere. Hvad der kommer ikke? Jamen, det leder mig hen til det spørgsmål. Hvad mener du om kornsirklerne? Jeg mener ikke noget, for jeg har ingen anelse om, hvad det er. Men altså, da det er så højt, både filosofisk og teknisk, som det er, så er det givet, at det er noget, der har med noget udenjordisk at gøre. Og jeg tror, at det er møntet på den videnskab, der sover. Ja, der sover? Ja. Jamen, det er vi meget enige. Det tror jeg. Fordi, og så er der muligvis noget, der er offentliggjort, som man bare ikke ønsker frem. Jeg ved det ikke. En af de figurer, der kom for 2 år siden, den var firkantet. Og der stod på den, fortæller man, vi har fundet jeres budskab, og et eller andet mere. De henviste altså til den raket, vi sendte ud med guldpladerne på. Det kan være løgn og latin, jeg ved det. Men noget ganske pudsigt var, ved siden af den, der var der et ansigt, og når man får den tæt på, og ser, hvordan den mark er blevet behandlet for at danne et ansigt, så vil jeg godt se, hvem der kan lave det. Det er svært. Det er rigtigt. Det var det, der var sådan en skive, der lignede en CD, hvor der var en hel masse prikker. Ja, der var også noget, ja. Jamen, det har været så mange. Altså i år har det været. Jeg har ikke set dem endnu, dem fra i år, men der er nogle. De bliver mere og mere avanceret for hvert år, og derfor er jeg sikker på, at det er kun videnskaben, der kan løse. Men der er jo ingen, der er interesseret i det. For den sandhed, det giver, den er man jo ikke interesseret i. Ja, men der er jo nogen i det skjulte, der arbejder med det. Jamen, det koster jo penge at forske, og de penge kan de sgu ikke få. Ja, det gør det nok, fordi nogle af dem, fordi de er så spændende. Ja, der er nogen, men de er engagerede, der har pengene, de kan ikke gøre det. Nej, det er nok ikke. Men det er meget spændende, og det er jo noget fantastisk flot noget. Der er nogen, der påstår, at de har set. Ja, kornet har lagt sig ned. Nej, ikke uforholdt, men kornet har lagt sig ned, mens de stod ved siden af. Ja, men også, at de har set lysende kugler. Ja, jeg har en film, der viser en kugle, der flyver området. Men det kan jo være et tilfælde, der flyver kugler så mange steder. Du kan se slaget i Istedgade, ikke så? Ja, det er da en type kugler, du. Jamen alligevel. Nej, altså det. Men det er klart, at fordi, som jeg har sagt det til mennesker, der siger, jamen der er ufor i området, og siger, det tror der er pokker, når der sker sådan noget. Det er nysgerrighed. Jeg mener, der er også ufor til stedet. Hvis du har et fly, der styrter, det er et stort fly med mange mennesker, der er der også telemeterskiver, der kigger på, hvad der sker der, og ved skibsulykker og mange andre ting. Men ja, de er set altid omkring katastrofer måske? Tidligere, jeg ved det ikke mere, for jeg føler ikke så nøje med mig, men tidligere, der var der i går sådan altid telemeterskiver.